Kære dimittenter på hold 9211. London Calling. Jeg beklager, at jeg ikke har mulighed for at være til stede i dag og dele festdagen med jer og overrække beviserne til jer personligt. Jeg har fået lov at være med på den her måde. 5 minutter fra London. Det er bedre end ingenting fra min side. Og bagefter så giver jeg ordet til Jakob og Linda, som er en fuldgod erstatning for mig, og de vil så stå for selve overrækkelsen af jeres beviser. Hold 9211 i en del af den sidste årgang på den gamle studieordning. Og dermed er I de sidste socialrådgivere af jeres slags. De, der kommer efter jer, er socialrådgivere på den nye studieordning, som er mere modulopbygget. Fælles for alle jeres socialrådgivere er dog, at I behersker kompetencer til at løse sociale problemstillinger på et højt niveau. Nogle af jer på hold 9211, I har valgt IT-holdet og den studieform, som ligger i det, fordi den passer bedst ind i jeres hverdags- eller arbejdsliv. Erfaringsmæssigt så er ikke alle sammen vorharer, men flere af jer har livs- og arbejdserfaringer med fra tidligere. Nogle havde en anden uddannelse med sig, men valgte, som vi kalder det, at læse videre til socialrådgiver. Derfor er i dag en festdag. En fest, hvor hver af jer er nået det mål, I snart for forskellige år siden satte jer, og som I arbejder hen imod siden optagelsen på uddannelsen. Det er rigtig godt gået af hver enkelt af jer, og I skal have et rigtig stort tillykke herfra. Når vi siger tillykke, er vi også tæt på at sige tak. Tak til dem, der har hjulpet med at nå og gøre målet muligt. Men også de andre studerende på holdet skal have en tak. En tak for uden medstuderende havde vi ikke fået indsigt i samarbejdets svære kunst og de store udfordringer, som forudsætter, at I fremover kan indgå i samarbejde med kommende opgaver. I har også ved møde med medstuderende med andre meninger, andre baggrunde og andre forudsætninger fået den bonus at opnå udvidet forståelse for andre og få indsigt i den forskellighed, som samfundet også er. Så også en tak til jeres medstuderende for at I nåede i mål i dag. Det er også rigtig godt gået af undervisere, vejlederne og administrationen. De har både stillet faglige krav til jer, ydet jer støtte, når der var brug for det, og hjulpet med at få formaliteter på plads, som nu om lidt, hvor vi skal have eksamensbeviser. Tak skal de også have. I har i dag indfriet den kontrakt, som I indgik med samfundet, da I fik tildelt en studieplads for nu nogle år siden. Som samfundsudvikling er i dag, er der rigtig meget fokus på, hvordan vi udvikler vores velfærd, hvilke ydelser skal samfundet levere, hvilke ydelser kan vi som borgere gøre krav på, og hvordan skal balancen være mellem borgernes eget handlerum og samfundets krav til borgerne. Paradigmeskift og vendepunkter er den virkelighed, vi står i. I skal være rustet til den omskiftelighed, og I skal kunne indgå i den med både loyalitet og udfordrende spørgsmål. Jeres innovative nysgerrighed vil være vigtig for udviklingen af fremtidens sociale arbejde. Det er rigtig godt at nå et mål. Det er rigtig stort at kunne gå videre i sit liv med en uddannelse, som på det helt personlige plan vil bringe hver af jer i stand til at have et arbejdsliv med interessante, nyttige, men også komplekse og bestemt ofte vanskelige opgaver. I har igennem uddannelsen opnået både faglig og personlig udvikling, forhåbentlig en ballast, som I kan bringe i anvendelse fremover i jeres arbejdsliv. Samfundet som helhed er også meget tilfreds med, at I er blevet uddannet, og den samfundsinvestering, som jeres uddannelse har været, håber vi, at I kan anvende til at komme i gang med at løse fælles opgaver, som kommer os alle sammen til gode. Her på uddannelsen har vi fokus på både den faglige læring, I skal have med i bagagen, men også den sociale og organisatoriske læring om, hvordan en arbejdsplads kan
fungerer. Og I vil opdage, at mange opgaver rummer både faglige og organisatoriske vanskeligheder. I kommer snart til at stå midt i disse opgaver, og ret hurtigt vil I se mange af dem som dilemmaer. I kommer til at være de myndighedspersoner, som både skal yde service efter reglerne, som reglerne foreskriver, men også skal være de medarbejdere på arbejdspladsen, som stiller krav om udvikling af nye metoder og nye veje til at sikre, at vi får et bedre samfund, også for de udsatte borgere. I vil måske opleve den ambivalens, at I møder borgere, som har stor brug for hjælp, og den hjælp, der ydes, reelt ikke opleves som hjælp af borgeren. Her bliver det ekstra vigtigt at huske den faglige viden og de metoder, som I har mødt i jeres uddannelse. Metoder til, hvor finder jeg relevant viden og informationer om denne vanskelighed, hvordan skabes relationer med denne borger, og hvordan arbejder jeg med relationer her. Hvilke organisatoriske mål er der? Hvordan arbejder arbejdspladsen med dem i praksis? Hvordan påvirker organisationens teknologier de fastsatte mål? Hvordan evalueres indsatsen? Hvordan kan der udvikles nye metoder? Kan projekter skabe nye indsigter? Og så videre. Rigtig mange udfordringer vil I møde. I har i jeres uddannelse opnået en række kompetencer, som efterspørges og som kan anvendes til at løse disse vigtige samfundsopgaver. Oven i de uddannelsesmæssige kompetencer har I alle en række personlige kompetencer, som også vil indgå i jeres løsning af opgaver. Nogle af jer kan flere sprog, nogle ved noget om foreningsarbejde, nogle ved noget om musik, sport, natur, mad, nogle har erhvervserfaringer fra andre fagområder, mange har erfaringer med familieliv, og alle ved noget om digitale teknologier, sociale medier osv. Alle sammen kompetencer, I kommer til at anvende i det arbejdsliv, I nu tager fat på. Men husk også de seneste ankomne kompetencer, dem fra jeres uddannelse. De har ikke været lært så længe, men de kommer til at bidrage til at løse opgaverne bedre. I er godt rustet til at tage de aktuelle opfordringer op, og I skal fortsat søge efter ny viden, og I skal ture og begå fejl for at nå nye mål. Husk bare at rette fejlene hurtigt. Tillykke til alle jer dimittenter på hold 9211, og jeg håber, at I kommer til at have en rigtig, rigtig god fest i dag. Slut fra London.